og velkommen tilbage til kanalen. Og hvis du er ny, så hej, velkommen til. Jeg håber, du bliver hængende. Og glem ikke lige at trykke på abonner dernede, når det vil betyde alverden for mig. Så i dag er det Goodie Box Unboxing. Og det her, det er fantastisk. Jeg elsker den her månedlige boks, man får, hvor man ikke ved, hvad der er i. Og det er bare som at få en gave til sig selv. Så hvis du ikke ved, hvad Goodie Box er, så er det en månedlig subscription box, eller en månedlig abonnement, kalder vi det nok her i Danmark, som er til 169 kr, og så er det faktisk inklusiv fragt. Og så får du produkter til en værdi af mindst 550 kr. Så jeg synes virkelig, det er en god deal, og du får at prøve en masse produkter af, som du aldrig har set før, eller kender til overhovedet. Så hvis du kunne tænke dig at se, hvad der er i den her Goodie Box for maj måned, så se med videre. Og starter med, den kommer altid til sådan en papting her, som jeg så lige vil pakke den ud af. Og den ser ud til at være hvid den her måned. Normalt så er de sorte, det er deres klassisk boks. Men den er simpelthen hvid i den her måned, sådan en cremehvid. Og der står Goodie Box X Visk. Jeg aner ikke lige, hvad det her er, må jeg altid indrømme. Så jeg er ret spændt på, hvad der er nede i den, fordi den virker også meget let. Og månedens tema er personal style, men jeg åbner ikke den her, fordi som I nok ved, dem der har været her lidt længere tid og set de andre bokse, jeg har åbnet, så jeg har ikke ødelagt den overraskelse, der er nede i boksen. Så jeg tager den her bagefter for at læse priser op og for at lige samme ting, jeg er tvivl om. Så den her, den ligger vi lige til side. Og som altid, det her fine papir og serviet ting her, og så det her lille fine emblem, vi har på. Og det larmer altså ret meget, jeg er så ked af det. Og boksen ser sådan her ud, og jeg kan ikke se noget, fordi at nu har jeg ligesom den her. Så jeg trækker bare den første ting op her, og det er noget, der hedder Inga Oil Natural Concept Pandora Oil. Og jeg må altid nævne, men jeg ved ikke lige, hvad det er, fordi bagpå, der står det på et sprog, jeg ikke kan forstå. Så vi kommer lige til at kigge papiret bagefter. Men der står faktisk okay, altså det er ikke sådan blomster eller noget, det er sådan meget frisk naturlig duft, så den her, den glæder mig helt klart til at prøve af at se, hvad det er for noget. Og den næste ting, jeg trækker op, det er den her, det er La Tuerie des Volcans Paris, og det er en mask. Det er simpelthen en skrubmask til ansigtet, og jeg kan virkelig godt lide den her pakning, den er så virkelig fed med lille låg og sådan splassede farver, ligesom sådan noget oliemaling, er virkelig fed. Så det er da spændt, det her. Spændende, spændende. Og tager den ud. Det her, det er faktisk en ret god skrub, fordi kornene ikke er alt for store, men heller ikke alt for små. Den glemmer helt godt at prøve. Den dufter også godt. Den dufter sådan lidt af... ikke sådan lidt af nogle nødder eller et eller andet, synes jeg. Så... glæder mig helt klart at prøve den her, se om det er noget. Og så tager vi den næste ting, og det er... det her, det er en yndlingsmærke for vipper, så det her, det gør mig virkelig glad. Det her er Dells Professional Vipper, og det her er nummer 105 Black. De er altså virkelig, virkelig flotte. Prøv lige at se dem. Ej, det er virkelig... det her, det er nok det hele værd for mig, fordi... jeg går sådan med vipper her og der, men jeg kan helt godt lide sådan nogle, der er sådan lidt mere naturlig end, men stadig har en lille bitte smule længde, og så er lidt vild, uden at være for vild. Så dem her, helt klart, det så plus for mig. Og så den næste ting, jeg tager op. Oh my god. Jeg ved godt, det er ikke lige engelsk kanal, det her, vel, men... det her, det er Benefit Give Me Brow. I farve nummer 3. Jeg har vel i lang tid gerne vil prøve det her produkt her, men jeg har ikke lige fået taget mig sammen til det, så kører nogle andre, og så får det aldrig gjort. Men det her er nok bare den sødeste lille prøve, jeg nogensinde har set i hele mit liv. Ej, jeg håber virkelig, at den passer mig. Det tror jeg faktisk en gang. Yay. Det her, det er fantastisk. Det her. Og vipperne er helt klart det hele værd indtil videre. De andre ting er også ret gode, men lige de to ting her, det er sådan virkelig... så det her helt klart så plus. Og så tager vi den næste ting. Hvad er det? Det er en Bella Pierre Cosmetic Gel Eyeliner. Ok.
Okay. Så skal vi have det her plastik af. Og det er altså ikke særlig gode venner med. Kroner. Hvordan? Det gik faktisk lidt nemmere, end det plejer at gøre. Bare lige have den hele ud af pakningen her. Sådan. Og den ser faktisk rigtig fin ud. Den er som virkelig sort. Så den her, den er også et stort plus for mig. Man kan aldrig have for mange sorte eyeliner. Kan være enig om det? Aldrig for mange sorte eyeliner. Så den her helt klart også et plus. Og så har vi det sidste her. Okay, den her væske her, som jeg ikke lige vidste, hvad var, det er et smykkemærke. Og der er simpelthen 20%, hvis man bruger den her inden den 9.7. Og så er der sådan en kode, så det vil jeg helt klart lige gå ind og tjekke ud og se, om der er noget, der jeg kan bruge. Og nå, der er en ting mere hernede i. Okay, den er altså virkelig klemt godt ned. Nej. Ej, okay. Jeg kæmper lige med kassen i noget lidt. Ej, seriøst. Godt. Det var det sidste. Som man kan se, så fylder den her jo lige så meget som kassen af. Så den var sådan mast ned. Og det her, det er maske. Det er Mikura Anti-Blemish Pore Refining Face Mask. Okay. Spændende. Og det er ligesom... Jeg helt godt kan lide sådan nogle sheetmasker. Jeg elsker sheetmasker. Jeg er totalt afhængig af sheetmasker. Jeg har rigtig mange af dem, og jeg kan aldrig have nok. Så den her, den glæder mig helt klart også til at prøve af. Men ja, tager jeg lige kortet her, og så læser jeg lige op, hvad de forskellige ting koster. Om det er fuld størrelse, eller om det er sample size, eller noget andet. Den første her, det var de her vipper, og de står til 60 kroner fuld størrelse. Så er der den her Belle Pierre. Okay. Den står til 150 kroner, også fuld størrelse. Så alene den her faktisk er næsten hele boksen. Betaler du for den her, og så får du resten gratis. Så det er faktisk rigtig godt. Så er der den her, den er også fuld størrelse. Den står til 69 kroner, så det er faktisk ikke så slemt. Jeg tror faktisk, det var værre. Så det her, hvis jeg kan lide det, så ved jeg da, at det er et mærke, jeg kommer til at købe igen. Og så er der den her lille olie her. For 100 ml står den til 2,99. Hvad? Okay. Og hvor mange milliliter er der? Der er 10 ml i den her, så det er jo så 29. 30 kroner for den her. Okay. Okay. Jamen det er fint nok, at man lige prøver det af. Så lige se, hvad det er for noget. Okay, der står her, og spørger du også betjener enhver kvinde en god olie til lokkerne, så det er simpelthen til råd. Jeg har aldrig nogensinde gennemskuddet, hvis det var, at det ikke havde stået her. Så det var rigtig fint. Og den næste, det er den her lille Benefit Give Me Brow. Den står til 220 for 3 gram, og den her, den er på 1 gram. Så det er jo faktisk en rimelig god størrelse. Og så er der den her skrubmaske her. Den står til 225 for fuld størrelse, og det her, det er en fuld størrelse. Det var alt, jeg havde for den her goodiebox unboxing i den her måned, og jeg må virkelig sige, at jeg er virkelig imponeret over den her box her. Jeg havde ikke regnet med, at der var så mange gode ting igen. Der plejer sådan at være en enkelt to ting, jeg sådan tænker, det er helt vildt godt med have, eller det, jeg kan bruge. Men der er faktisk flere af de ting her, jeg godt kan bruge. Den her Give Me Brow, helt klart. Eyeliner, helt klart. Lipper, helt klart. Skrubben, helt klart. Og masken, helt klart. Jeg kan sige, at olien er ikke sådan helt vildt begejstret for, fordi jeg har en bestemt olie at bruge, men ja. Det er, hvad det er. Man kan ikke kramme 100% med alle. Men hvis du modtager boksen, hvad for nogle produkter kunne du godt lide? Og hvad for nogle tænker du, nej, det var ikke lige mig alligevel? Så smid det meget gerne lige ned i kommentaren. Men ja, hvis du kunne lide den her video, så husk lige at smide et like. Og glem ikke at abonnere på kanalen. Og så er der gerne at sige, at vi ses i min næste video. Hej!